Men han sagde, det er rigtig, rigtig dejligt at køre sådan en elbil her. Det er fantastisk. Nå. Jeg bliver så begejstret. Så det er ærgerligt, at der ikke er mulighed for det over på Bornholm. Jamen, der er jo rig mulighed. Altså, det er jo et oplagt sted at have elbil. Ja. Det er jo simpelthen, det er jo så genialt der, fordi der er de korte afstande. Det kan ikke være bedre. Den kan selv bremse også. Jamen faktisk, så kan du se her, at når at du lader motoren bremse, så lader den jo i stedet for. Det er det, den gør jo. Selvfølgelig, ja. Of course. Ja. I sidder her og hygger jer, hvad? Det gør vi, ja. Vi er godt tilfreds med, tror jeg. Kan I dufte det nye læder der? Ja. Det er rigtig, rigtig skønt. Rigtig lækkert. Ja. Det er næsten, altså selvom det er sådan en under middelklasse bil, så virker den jo helt luksuriøs, ikke? Ja, det må jeg sige. Er der varme i sæderne? Det ved jeg ikke. Der er i hvert fald i hjertet. Det er dejligt. Jeg prøver bare at trykke på speederen. speederen, sådan altså mærke, hvordan den trækker her. Ja, den har virkelig godt Ja. træk. Det er fantastisk. Det tager ingen tid at komme op. Nej, Skal vi bare dreje til højre her? Skal vi ind og have benzin på? Det er lidt old school. Det er umoderne. Ja, så her til højre, du kan se flagene deroppe, der er White Oasis. Nå ja. Der er simpelthen... Jamen det er rigtig godt det her. Ja, det er godt.